Dagen før steger du kalkunbrystet på alle sider. Så giver du det noget salt og peber og noget honning og senap og sørger for, at den bliver vendt godt i det. Så lader du det køle af og tager det op i en frysepose og ryster det godt sammen. Og så lægger du det i køleskabet til dagen efter. Og så skal det steges i ovnen ved 180 grader, cirka 45 minutter. Og så sørg lige for at få alt det her honning-sennupsnask med op, så den har lidt at ligge og trække med. Så op i et ildfast fad. Og jeg kommer hos dig, termometer også, og der skal du have den spidse ende ind i kalkunbrystet, der hvor kalkunbrystet er tykkest. Og så får det indtil det er 70 grader, og så får det lov til at trække derefter, indtil det er 75 grader. Så skal jeg lige det sorte her i det, er der ikke nogen, der kan lide alligevel. Og så bare skære det i nogle skiver, som du selv synes, der er en passende tykkelse.